Jeg håber, jeg kommer ind på Køge Gymnasie. Jeg er kunstner og kunne tænke mig mere indkomst. Tak. Jeg beder til, at min mor ikke bliver smittet med covid-19 og at hun overlever. Jeg beder om et bedre liv. Jeg beder til, at min billedkunsteksamen går godt. Jeg ønsker for min gamle mor, du har på plejehjem, at hun må finde mere ro i sig selv. Tak. Tak fordi jeg måtte komme i skole, Magnus. Jeg ønsker en dejlig sommer fyldt med søde og glade mennesker. Jeg håber, at jeg selv kan blive glad og hvile i mig selv. Kære Gud, jeg håber, vi bliver venner med farfar igen. Jeg beder om, at fyren, som knuste mit hjerte, stadig har det godt. Jeg savner ham. Jeg vil egentlig også gerne give min mormor en kram igen, snart. Vi håber, alt bliver godt igen. Hej så. Jeg vil gerne takke alle Køges borgere for den enkeltes indsats under epidemien i 2019-2020. Vi takker Gud for hans nåde og barmhjertighed samt kærlighed, som han skaber i vores kristne tro. Jeg beder til, at de ensomme må få en ven, især i disse coronatider. Jeg håber, at min farfar er glad. Jeg vil vildt gerne bede om godt vejr, da jeg gerne vil ud og fiske snart. Herre, vis mig barmhjertighed og vær mig nådig. Lær mig at elske næsten, som jeg selv er elsket af dig. Jeg håber, at covid-19 er væk. Kære Gud, tak fordi jeg bor i Danmark. Jeg beder om, at mine bedste forældre har det godt i Kurdistan. Jeg beder om, at der ikke sker noget med min morfar. Tak. Jeg beder til, at min farfar får det bedre. Jeg håber, at jeg snart kommer til præst igen, og senere bliver konfirmeret af mine søde præster. Jeg hader covid-19. Jeg håber, at vi fortsætter med at være venner, når vi starter på gymnasiet. Jeg er sur over ikke at være rig. Håber på sundhed for alle mine nærmeste.